Hvad har du så fundet på? Skal vi lige starte med en lille en? Så jeg har talt med en chefpsykolog på Ride om et kapitel, som han kalder for skadeligt brug af alkohol. Altså over længere tid, ikke? Så vi skal stoppe, eller? Nej. Altså, jeg synes, vi skal prøve at undersøge hele spektret af alkohol. Altså, hvis vi skal lave en rapport. Okay. Skorterud taler om det, der hedder tænding, som er et punkt, hvor man efter 7-10 genstande enten bliver træt og går hjem, eller bliver rastløse i munden. Mere vil have mere. Altså, bruf, bare vil drikke hvad som helst. Hele tiden. Jeg kunne godt tænke mig, at vi drak os til tænding, og så længere op over det. Altså simpelthen total renselse. Fuldstændig glemsel. Jeg tror, jeg stopper her, drenge. Nej, er det rigtigt? Jeg tror bare, det er på tide, jeg vender hjemme af mod familien. Men jeg skal frisk noget. Hej, hvad laver I? Vi sidder lige og snakker lidt. Er I fulde? Nej, det er vi ikke. Sikker? Ja, hvad okay. Så? Vi er på vej til Carburetter. Nå, okay. Fint. Og så tager vi over til far bagefter, mens I hygger, eller hvad fanden det er, I laver. Ja. Ikke? Ja. Husk at købe ind til i morgen. Ja. Frisk torsk. Ja, selvfølgelig. Frisk torsk. Torsk er noteret. Hej venner. Hej med jer. Hej. God Carburetter. Hej. Frisk torsk. Frisk torsk. Frisk torsk.